Hej, jeg hedder Christian. Det er den 27. juli 2013 kl. 21.58, og jeg vil lige læse noget op, som jeg lige har skrevet. Jeg er blevet overfaldet af en pludselig følelse af noget, og det er ikke rigtig noget, som jeg som sådan har oplevet, men det var som om alligevel følte mig forbundet med det, som jeg skrev, og det vil jeg læse op. Og jeg har ikke rigtig læst meget op af det, som jeg har lavet mine hæfter. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Jeg tror bare, hver gang jeg har prøvet at læse op, så er det som om, at jeg ved ikke, der manglede en eller anden fornemmelse for det. Så nu vil jeg bare læse det her op. Og det hedder ikke rigtig noget. Det er bare noget nyt. Jeg prøver at skrive på en lidt ny måde, men jeg ved ikke. Det er sikkert bare, som jeg hele tiden skriver. Hele tiden har skrevet. Okay. Jeg savner at tale med dig. Med tusinde digte, groede fra din ryg, hinkede du ud over afgrunden og faldt. Mine tanker er stadig på et sprog, ingen andre forstår. Kan du huske, da vi drak os fulde på kirkegården, hvor spøgelserne bad os gøre alle nætter til dagdrømmen? Nu klemmer væggene sammen om mig, og jeg skubber dem tilbage på plads. Vinterkulden kilder mine ribben, så jeg skruer op for varmen. Jeg ryger det samme cigaretmærke, drikker den samme slags øl, men hører ikke længere din latter. I telefonen har jeg stadigvæk dit nummer. At lægge blomster ved din gravsten er en kliché. Jeg lægger digte i stedet og bærer dine drømme på skuldrene. Aldrig har jeg været mere alene og mere sammen med dig end nu. Vinteren er en årstid og ikke mere end det. Men hver snifnuk er et sekund, vi kunne have tilbragt sammen. Din morter slår jeg mere ihjel for hver digt, jeg skriver på. Sproget andre nu lærer at kende. Elskede ven, drøm digte i jorden, og jeg skal plukke dem en for en, sætte dem i vaser herhjemme, papirernes hængende haver. Og så den anden del, som jeg skrev bagefter. Du lærte mig at vente med at sige noget, indtil idioterne vendte ryggen til os, og resten af selskabet grinede med på vores jokes, spørgsmålstegnene i deres øjne, mens vi high-fivede. Jeg så altid op til dig, en ballerina gennem sproget, og bag dig suser jeg med i slipstrømmen. Ja, du fortalte mig om et rum i dit indre, hvis dør ikke kunne låses ordentligt. Ja, du ringede til mig midt om natten, og fortalte, at mørket sivede ud til depressionens stående klapsalver. Nu ryger jeg en cigaret i vindueskarmen og tæller min hjerteslag. Himlen er en fontæne af sprudlende lys, men jeg så hellere lynene i dit blik, når du smilede for meget. Jeg tæller mine hjerteslag som en nedtælling til øjeblikket, hvor mit liv for alvor begynder. Jeg fuldfører vores fælles drømme, og hvis bueråbne fra tilskuerrækkerne næsten vælter mig omkuld, er du vinden, der skubber mig tilbage på plads. Jeg ved, du våger over mig, og det betyder, at jeg som altid må se op til dig, og jeg ser op. Det var det. Og hej.